godt. For det første vil jeg gerne lige takke Malou for at være så en god ven, for det første. Fordi at jeg fucking... Og hun stoler også på mig, fordi nu har jeg siddet sammen med hende snart hele min dag, næsten. Og bare hjælpe hende, så hun kunne få Minecraft op at køre. Vi arbejder stadig videre på, at... jeg kan få en bil, ellers. At 5 det kommer op at køre. Og Fint, nu når vi det er jo siger ikke snyd, 5, så siger vi lige reklame for 5M inde på Cola RP. Ja, det tæller ikke. Cola RP. Så hvis der er nogen, der sidder derinde, Jeg vil gerne der køre ikke i dem. ved, hvad for en server man lige skal join inden. Jeg skal prøve at køre i den. Så hvis du lige sidder dig derude, og har lyst til at spille det 5M, så join lige Cola RP. Det er verdens kongeste server. Det er Cola. Det virker bare. Og ellers, hvis du ikke gider ind på Cola RP, jamen så er der også Monster RP. Det har billeder af Monster, og den hedder Monster RP. Ejeren, hun er virkelig, virkelig sød. Hun har lavet serveren helt selv. Så det var bare det, jeg ville sige. Ja, god aften.